lige face. Nej. Goddag alle sammen og velkommen til episode 3 af vores zombiefængsel. Skal du have et tv stå? Ja, du har lige skudt mig i hovedet. Sådan der. Kræftet vil få nogle slag, der skal have dit møgdyr. Er du det ikke mig, du så det zombie, jeg slår på? Oh, du har også en kamp på. Ah, oh, fuck! Kom her, lille leder. Hov, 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 hov. Ej, nu er det så... Har vi snart peace? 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 Nu er det sikkert første krig. Oh, fuck! Det kan godt være, at vi skal holde noget peace nu. Sidste gang, der sluttede vi her ved broen, og vi var faktisk på vej igennem den her vej, var vi ikke? Var det ikke sådan? Jo. Jeg vi skal hen til det der sjovhus. Ja, ja. Jeg har stadigvæk en manchete. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg har. Jeg har også en manchete. Jeg har faktisk en opgraderet manchete. Så er det godt nok lige dagens held. Jeg tror faktisk, vi har været her før. Jeg tror faktisk også, jeg er dagens viking. Vi har sgu da været her før. Det er sgu da rigtigt. Jeg ved, at vi skal gå ned af her. Åh, et boost-effekt der. Det var ikke engang, fordi jeg sigtede efter dig. Det var bare det var bare dårligt ramt. Åh, oh, fuck, dit møgsvin. Men du er lige ved at blive nakket af en zombie. Men jeg havde hjælpe dig lidt med at komme væk. Jamen, det hjalp mig helt sikkert. Du har faktisk en pil lige i skulderen. Har jeg det? Mhm. Hvorfor fanden har vi ikke bare gået her? Hvad står der? Radiostation. En ny machete. Jeg har fået nu kan vi komme ind i prison armory. Ved du hvor det er henne? Der er en radio her. Jamen, jeg har trykket på den, men vi skal have liv i nogle generatorer, før vi kan bruge den. Og så har jeg fået sådan, så vi kan komme ind i the armory. Det er sgu da rimelig fedt. Det er rimelig lækkert. Hvis du ved hvor det ligger. Ja, ja. Skal vi bruge den ene nøgle her, eller hvad? Det er måske en god idé. Vi smed... Nej, nej, vent lige lidt. Vi smider lige en af de der bomber. Nej, stål. Nå, det virkede! Prøv at se, hvor jeg kom til at sætte låsen. Mm. Jeg troede ikke, det ville virke. En kist. Du kan tage den der. Den må du gerne få. Jeg trykker på en knap, jeg ved ikke, hvad der sker. Man kan virkelig godt høre dig ånde, det er meget betryggende. Mig? Mhm. Men så ved du da ikke, at jeg er død endnu. Jamen, det var sådan lidt det, jeg var næsten lige ved at blive bange. Men har du ikke været heroppe der... før? Nej. Det er det der hjerte, det slår ikke så godt mere. Ej, det er sgu da meget godt, at du ikke gør mig urolig. Ja. Ligesom da du skrev i dag, at din farmors bil var død. Du må sgu da ikke nævne et gammelt menneske og død i samme sætning. jeg fik sgu da lige... Altså, jeg var lige ved at få kaffen galt i halsen der.
Du kender sgu da ikke min farmor. Nej, men det er sgu da din farmor, og jeg kender sgu da dig. Nå. Ja. Hun er ikke død nu, hun har det meget godt. Det er sgu da godt. Hun har også begyndt at spille computer nu. Spiller hun computer? Ja. Hvad fanden spiller hun? Hvad er alle mindre spiller? De spiller vel Kabal og sådan noget. Jamen skal vi så ikke lave et afsnit næste gang med Syvkabal? Nej. Hvorfor ikke det? Så kan vi have din farmor med som gæstestjerne på. Jamen jeg tror ikke hun har Skype. Nå jamen, der er altid plads til modernisering. Det er sgu da en sjov lille. Hva? Wow, fuck. Jeg tror ligesom i Counter, hvis man går skråt op i Counter-Strike af en. Det var fandme det dumt det her. Hvis man går skråt op af stierne i Counter. Counter hvad? Så går man sindssygt hurtigt op af dem. Og jeg tror altid man kan gøre det i Minecraft også. Der er sgu da en generator lige dernede. Den skal vi dernede have, skal vi ikke? Så giver der boost. Jeg er i forvejen helt vildt. Jeg har næsten intet mad tilbage, og du slår mig bare. Du er en fucking irriterende. Eller vi har sgu da været her. Ja, det ligner noget af det sted, vi har været. Vi har også tændt for alle de her generatorer. Ja, jamen, vi er sgu da. Nå, men så kan vi lige så godt sige, at serien den er slut. Nej, vi har sgu da ikke tændt for alle generatorerne endnu. Vi skal videre. Vi skulle bare gå rundt her til at starte med. Jeg vidste ikke, man kunne gå imellem hegnet. Hvor fanden er du? Jeg hopper over på sådan nogle grav. Du skal igennem tilbage, din. Kom tilbage! Så giver man TP. Vi skal rundt den her vej. Der er en zombie. Og nu, jeg fandt ud af, at jeg havde næsten ikke nogen pile tilbage. Jeg havde helt glemt, at vi næsten ikke har nogen pile. Og så plukker du mig kraftigt ind i spasser. Du er fandme da også homoseksuel en gang imellem, du er, man. Det er det, der er bedst. Har du nogen. Det var her, vi startede. Har nogen hvad? Om du har nogen nøgler. Nøgler? Nøgler. Har du det? Ja. Jamen, vi skal ikke bruge den der. Men vi skal ikke bruge den der, fordi det er bare tilbage der, hvor vi startede. Så det ikke kan vi ikke rigtig bruge så meget, nej. Har du mad? Og lidt. Rotten flesh. Jamen, jeg har masser af rotten flesh også, så. Og så har jeg bøf. Nej. Fandme fin på den, var. Ja. Der er nogen, der kan spare. Skal vi. Spørgsmålet er, om vi skal bruge en nøgle her. Hvor? Her? Mhm. Vi kan alligevel ikke komme igennem næste gang, hvis du ikke har to nøgler, så. Det er lige meget. Kommer du? Skal vi ikke have en? Jamen nej. Har du lige brugt nøglen? Nej. For fuck's dude. Du sagde, at vi skulle bruge nøglen her. Nej. Jeg sagde, at det var dumt, fordi vi kan alligevel ikke komme igennem til næste. Hvorfor ikke det? Jeg håber fandme, der er noget godt deroppe. Hvad har der du er fundet? Der er en bue af en kraft og uendelighed. Det er faktisk meget rart. Så er der en bøf, det må du gøre på. Ej. Stunbomb. Smid den til mig, smid den. Kom ind. Masser af pile. Painkillers. Okay. Åh. Og en god steak. Så vi ikke komme videre? Jo, vi kan. Vi har været på den anden side, det var derfor det var dumt at gå igennem her, jo. Jamen, det er fordi det er så mørkt, så kunne jeg så ikke lige se. Kom. Det er meget godt at finde bøf nu. Nu får jeg også myldrebæger og alt muligt med det her rådne kød her.
Jeg har selvfølgelig givet dig en bøf. Ja, men jeg har sgu da også en kylling. Og det gider jeg da ikke at spille nu. Jeg fandt en pil. For det var slet ikke sådan, at jeg også godt kunne bruge den der bøf der. Nej, nej. Nu er jeg så sød at give den til dig. Jamen, du er også bare en gentleman, du er. Jeg er en pøve til dig. Vil du have en chicken? Nej, tak. Og altså, så er du også selv uden om det. Åh, din luder, mand. Du går bare for fanden. Får fandme bare med kyllingen, du gør. Jeg har ikke noget liv tilbage nu. Og du har ødelagt min armor. Ja. Du er sgu da en luder. Du sagde, du ikke har noget liv, så giver jeg dig fuld liv. Slå ved med det der. Du har ødelagt alle mine armor, jeg havde fucking god armor. Du har også gjort stadigvæk din guldhjelm. Den er fucking low nu, så den giver ikke en skid. Hey, hey. Det var one shot. Jeg havde også kun et liv tilbage. Hvor fanden havde du så ikke spist? Det spiser jeg fuck meget. Fordi der var nu også nogen, der tog den bøf, jeg lige skulle have spist. Jamen, jeg tilbød dig sgu da en hel kylling. Ja, sikkert rå eller sådan en fis. Nej, den er sgu da ikke rå. Jeg har sgu da bagt eller stegt den med kærlighed. Ja. Du ved, hvor meget jeg elsker dig, Ståle. Lidt for meget. Ja. Hvor fanden blev du af? Jeg gik videre, tror jeg. Nu skal jo følge med. Det skulle lidt svært, når du slår mig ihjel hele tiden. Jeg tror så en TP vil kunne blive rimelig aktuel lige nu. Der skulle være zombie her. Jeg kan ikke komme igennem det alligevel. Jeg synes faktisk ikke, der er så mange zombier længere. Vi skulle have sagtens komme igennem. Ikke over der, uden indg... uden Det var fordi, jeg skulle se, hvad der også var den anden vej. Lækkert lige at finde sådan en nøgle eller to. Nu når du lige wasted en nøgle. Det gjorde det sgu da. Så skal jeg prøve at komme herover. Hvorfor? Hvor er du henne? Tag et CP. Hvad fuck har du lavet? Hvorfor har du brugt den der? Det er fandme da dumt. Det er du her. Du vil bare ikke gennemføre det her. Du vil ikke ud af fængslet. Du kan godt lide at være her. Vi skal den her vej. Det er det, fordi jeg blev til en zombie eller sådan en fjord. Det forstår jeg fandme godt. Samlet, det er derfor jeg slår dig ihjel hele tiden. Du har slået mig ihjel en gang, jeg har slået dig ihjel 20 gange. Ja, men hvor mange zombier har jeg også slået ihjel? Ikke en skid. Hvis du er den eneste person tilbage. Kan man tillade sig at hukke hul i det her shit her? Nej, det vil nok være en crime. Det er lige meget. Jeg hugger. Det er ikke der, jeg vil hukke hul i. Så vi skal den her vej. Der er nederen. Jamen, tror du måske, vi kan komme ud igennem her nu? Tror jeg ikke. Hvorhen? Stål. Der er en zombie, der skyder efter mig. Ja. Kan du ikke lige komme og forsvare mig? Åh, fuck!
Du kan huske i lastbilen, hvor vi var i episode 2. Var det ikke 3? 2. Nå. Det her det er 3. Nå. Så er det 1. Skal vi hakke igennem det, eller hvad? Er det det, vi er ude i? Sidste gang, synes jeg ikke, der var de her sjove. Det var det, hvad? Nå. Det var rimelig nemt at hakke sig igennem. Det er cheats. Hey! Der er sgu da en bus her. Der var sgu ikke så meget cheats over det. Yay! Det er mit. Nu fik jeg endelig... Nej, det må du godt få. Nu har jeg sat den til dig. Jeg synes, jeg har været her før. Det var her, vi startede. Fuck! Jeg kan godt lide, at du bare smutter. Son of a bitch. Jeg håber, den der zombie nakker dig nu. Åh, der er mange. Ja, fuck. Det har du fuck, fucking lært det, mand. Fuck. Så går jeg over og læser, hvad der står. The car has ja, nu skal jeg i hvert fald have en tre. Nå, jeg kan se dig herfra. Han dør ved det, ja. Hvor fanden er du? Lige her. Døde du, eller hvad? Ja. Yeah. Åh, oh, hvad, mand? En zombie? Altså, nok dem, der er bagved dig. Vi skal finde... 3 gange benzin. Det er herinde, Stål. Basse, mand. Herinde? Jeg mener herude. Haps. Jeg er ved at dø, din spas. Løb, mand. Åh, der er brænder herovre. Åh, for helvede. Det er måske en meget dum sted at gå hen. Åh, satan. Jeg kommer op på sådan en tage, så nu jeg bare sidder og plukker dem alle sammen. Der er et for derhen. Så er der jo også rigtige mænd, der bare tager kampen op, ikke? Fuck! Stål! Hjælp mig! Var du ikke rigtig mand? Hjælp! Hjælp! Fuck, jeg blev ramt af min egen smoke farm. Ah, det var liv. Det skal jeg ikke give dem. Jeg kan sgu have liv til dig. Nu er det mørkt. Jeg har fundet et stykke kul. Det er jo ikke kul, du skal finde. Det hedder fugle. Så jeg tror, det var det, jeg skulle finde. Er du sikker? Mm. Ja. Ja, det hedder fuglen, ja. Jeg har også fundet en. Så mangler vi kun en mere, ikke? Det var 3. Eller var det 4? Hvad står der? Hvad? Var det 3 eller 4? Jeg fandt et eller andet sjovt på bunden. Jeg har fundet Knud og Poul. Hygge. Hvor er det, kom? Er det 2 gris? Nej. Det er en gris og en ko. Nu har jeg lukket dem fri. Selvom jeg ved, det er cheats. Så skyder jeg grisen. Nej, du kan sgu da ikke nakke, Poul. Altså koen. Hvad hedder koen? Knud. Nå, jeg er bøffer i hvert fald. Det kan du da høre på navnet. Man kan da ikke hedde Knud og være en ko. Skal vi smutte tilbage med den benzin der?
Jeg tror, jeg har fået hold i nakken. Åh! Det var Op sgu da så ikke så godt, hva'? De forsvandt. I med dem. Wow! Så blev det sgu lyst. Nu kører vi. Ja. Vi skal have 5 nu. Jeg fandt en gulerod. Vi skal have 3 car pieces, 2 batterier og 1 screw. Og så skal vi have 5 gange olie den her gang. Du bare skrevet din nar. Det er nart, du skal ikke kalde mig nar. Det smutter bare for mig. Ja, det skal jo fordi, der er alle mulige sjove ting. Men du kan sgu da ikke efterlade mig alene. Der er ikke nogen zombie her. Men der er jeg sgu da fandt en masser af fugle. zombie. Hvor mange? En. Men det er jo ikke nok, Støv. Det er fordi, der er spawnet 5 zombier lige. Jeg bliver en Støv. Støv! Så hop op på en bil eller sådan noget. Det kan jeg sgu da ikke, når den hakker. Jeg er fuldstændig frossen. Jeg er fuldstændig frossen. Ja, det er faktisk også rimelig godt ramt. Kan du... Det er sgu da noget meget shit. Jeg prøver lige at trykke. Ja. Der er en midt i mit frys her, Stål. Det er det, jeg gør. Hvorfor sagde du ikke det noget før? Nå, jeg er stoppet med at fryse. Nå. Men Stål! Det er også koldt Stål, den vi skal ind i bilen. Vi skal ind i bilen. Hurtigt. Hurtigt, hurtigt. Hvorfor? Luk, luk, skynd dig. Det er fordi, vi skal til at runde af. Nå. Har du noget, du vil sige? Nej, jeg håber, I ser med næste gang. Det håber jeg fandme også. Og så skal det være lækkert. Så skal I subscribe til vores kanal. Og så skal I følge med. Og tusind tak til dem, der allerede har gjort det. Ja. Vi er snart ved at runde de 50 subscribers, som det hedder jo. Woo!